Husen Balingo derovre, der vil være der vil være vores lift i dag. Skal vi på klub? Vi er gået hen og blevet lidt fulde i aften. Der blev folk i hvert fald indlagt. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Inden videoen starter, så skal jeg lige huske at sige, at den 22. september, der udkommer mit nye track. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at pre-save det. Der er link lige nede under videoen her. Tanken mod den 22. der skal streames derudaf. Vi kommer til at lave en kæmpe challenge på Twitch, hvor vi streamer i 12 timer og gør en masse crazy ting. For streamet sangen, når den kommer, det vil gøre mig fucking glad. Men i dag, vi skal til Odense, fordi vi har tre spillejobs. Jeg skal spille på to uddannelsesinstitutioner, institutter. Det er SDU og Social og Sundhedsskolen, UCL hedder det. Det lyder som noget so-so. I hvert fald, det skal vi spille i dag, og så skal vi spille Generator i aften, hvilket bliver vanvittigt. Og så skal vi også op til musikvideo til min nye sang, som I skal selvfølgelig pre-save. Det bliver rigtig sjovt, det bliver en fed weekend. Klokken er lige nu meget, meget tidlig om morgenen. Jeg skal ud og gå en lille tur, jeg skal starte streamen. Det bliver i hvert fald fucking godt. Følg med. Solen er høj, klokken er 12.30, og vi når 10 minutter inden vi skal spille til Odense. Vi har Jule med bag rattet. Vi har Fred på bagsædet. Det er altså holdet, der skal til Odense og København den her weekend her. Det bliver skide godt. Fjern i chatten har lavet AI-version af gamle sange med min stemme på. Fuck, hvor er det brændt, mand. Fyn er fin. Fyn er fin. Når vi har spillet de der to jobs, der skal vi lige have en brønder. Men jeg tror faktisk, der er nogle bærer, der er åbent der. Tror I det? Får du sådan en rigtig sløv brønder, der har været der siden dag 1. Jeg glæder mig sgu lidt til at se, hvordan det bliver. Altså igen, der kan være 10 mennesker, der kan være 500. Hvad er vurderingen nu, hvor vi ankommer? Jamen, jeg tror ikke, vi skal høre DJ Alligator. Ikke fordi det er en dårlig fest, men det er ikke festival, vi kommer til. Så det er sgu bare noget hygge-lounge, ligner det. Men at være DJ, det er mange ting, så det glæder mig sgu da til. Men noget, jeg ikke glæder mig til, det er at stå og spille på en pult, der står midt i solen. Den kan jeg bare sige, at den er fucking varm. Så er jeg fandme ankommet og har fået en bitte, skulle jeg sige, en albani. Jeg har fået en shaker i albanikop. Det er bare noget lounge, lidt hygge. Skål på det. Det var nok min hidtil største koncert. Fuck, det var fedt! Ej, det var sgu hyggeligt nok. Det var fint nok, dem der var der, de havde det sjovt. Det er det vigtigste. Jeg vil godt have en brunsviger nu. Fedt, som tourmanager, så er det jo din opgave at finde den nærmeste bager. Jamen, vi skal have en aftale med Amigo der. Han skrev til os, at han godt vil køre os rundt i dag, hvis det var. Det er turbussen Balingo derovre, der vil være vores lift i dag. Kom under bulen, vi kommer ud på SDU. Men der er flere, der går på uni ind på Soso. Jeg tænker, der er lidt flere mennesker. Man kan håbe. Det er lidt af det mere anderledes lokale det her, synes jeg. Nu må vi se, hvad setup vi får. Folk lige smøk på, klar på. Det er en rigtig fredagsbar, det her. Lidt en akavet afstand, der er mellem her. Det ser også det ser værre ud på kamera. Bare roligt, der er ikke så langt imellem. Vi kommer ind på festivalen. Der er ikke så mange mennesker nu, men vi skal først spille om på 2 timer. Backstage-maden, det var ikke noget bra for. Nej, det var ikke godkendt. Det var en ommer. Vi stoler ikke på backstage fremover. Prøv at komme derhen. Ved ikke lige, hvordan vi kommer derhen. Det er det forkerte sted. Jeg fik lige melding fra den tidligere DJ her, om jeg skulle spille hårdt, så det er det, vi må gøre. Jo, sådan der. Okay. Lo. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at sige det. Det fucking show var det vildeste overhovedet. Mest vanvittige fucking show. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden det er, der sker på Fyn. Men fuck, hvor er det sindssygt, det der. Jeg tror, et af mit fedeste klubshows, det har været på fucking Crazy Days i Svendborg. De kan trykke den af der. Jeg havde så fed en oplevelse første gang, jeg spillede det der. Anden gang, det var i studenterugen, der var rigtig varmt. Det var en af de tidlige dage, så alle folk ikke få huer på sådan noget der. Stadig fucking genial aften. Og så fucking Generator i dag, mand. Jesus fucking Christ. Det er så ubeskriveligt fed en følelse, efter man har lavet sådan et show der. Og folk bare har været så glade, og folk skriver også til mig på beskeder og sådan noget bagefter. Vi skal op og sove nu. Vi har en lang dag for os i morgen. Fev, han har sagt, at han er klar på at deltage i musikvideoen. Så det bliver fucking sjovt. Jeg glæder mig til at se, hvad der kommer til at ske i morgen. Der er blevet planlagt en hel masse. Jeg har ikke selv stået for det hele. Der er nogle dygtige mennesker, der har været med til at hjælpe. Så jeg glæder mig til at se, hvordan resultatet bliver. Men
så kommer vi seng. Det er lidt ulempe ved elbilen der, man skal holde den et andet sted væk, men til gengæld er det gratis, så W-chatten. Det er kritisk. Vi har bedt om enkeltmandsværelse, men det har der ikke fucking været. Pisse irriterende, mand. Vi har fået 2 dobbeltværelser, så der er en, der skal ligge og få lidt prikken i ryggen i aften. Ja. Nævegrov. Det var Samegrov. Godmorgen, gamer. Hvad er boligsituationen? Kræfter man tjekker ud tidligt. Fuck, et lortehotel. Vi har lige fået morgenmad, og jeg tror morgenmad på Wake Up koster sådan noget 180 kroner. Sådan, og nu fik vi det så gratis, fordi vi har det sådan gennem sådan noget booking-gode. Men normalt koster det 180 kroner. Det var basically frosne rundstykker, croissanter, hårdkogt æg og så også sådan ost. Så vi skal pakke vores ting, og så skal vi flytte hotel. Normalt jeg synes Wake Up det er mere end fint, ligger. Men det koster vilde 2.000 kroner per nat. Og vi har de 2 værelser her, fordi de ikke har nogen fucking tremandsværelser. Eller enkeltsenge. Altså, hvad fanden sker? Det er ikke fucking mening. Vi skal ud og røve en rød kors nu. Helt sneakers. Den er på 5. Vi er på 5. Han er ikke stået op. Næ. Skal vi ind og finde tøj igen, morgen? Alle bukser 50%. Det synes jeg fungerer meget godt, det her. Hvad har vi? Tag mig også, hvad skal I lave? Altså sådan... Tre gange gutter på sin sidste bytur. Hvad farver mit hår også nu? Mm-hmm. Med noget langelak eller hvad? Det ser fandme godt ud. Er du tilfreds? Genial. Vi har haft lidt planlægningsproblemer, fordi vi skulle have en gammel bil til dag også. Skulle have en gammel bil til dag også. Og vi har så fundet en bilforhandler. Bilmuseum, som har en masse gamle biler. Vi røber ikke for mig. I skal se musikken. Det skal I. Gamle mennesker. Gamle biler. Skide godt. Skal vi på klub? Sagde du disco? Disco på lampen. Vi skal ud og danse. Disco. Og skal gammel far sørge for at få noget af med at spille på skjorten. Vi har fået sådan et vintage bilmuseum. En, der ikke eksisterede i Danmark sådan her. Den der, den er fandme fed, mand. Åh, jeg har fået en ny bil. Når det er footet til Golf R? Ja, jeg er svær at foote. Værsgod. Tak. Jeg er for langt tilbage. Tjek, hvor er det, du skal med at åbne med? Nej, nej. Hey, gratis. Hey. Så er vi færdige hjemme med mormor. Vi skal på klub. Ja. Duk. Ude af kontrol her. Min knæskade er i hvert fald ude af kontrol. Min discount knæ fra Netto. Jeg skal putte min medicin i pigernes drink. Så sover de med mig. Liv liggende, sagde jeg til dig. Du har fået jizz i ansigtet. Har vi de søde piger igen til make-up'en? Jeg skal have med hjem. Nej. Du skal have alle med hjem. Den ene islænding. Ja. Der var 2. Kun den ene med hjem. Nå, hvad for en er vel? Ja, det vil jeg ikke sige. Ja. Kig spøgefugl. Åh, ja. Du har kamera. Nej, det er mit nu. Ja. Alright, de 3 gæve gutter. Vi har lige tjekket ind på hotellet, og Fred er blevet smidt af ved fisketur og finder sgu nye bukser. Vi skal ind til Guldhornet nu. Vi skal lige drikke os fuld dag en halv time, få nogle skud. Og skal på Fit Bistro optage også, fordi vi har lige lavet en lille deal, hvor vi kan komme ind og spise noget mad. Og vi kommer ind og optage til musikvideoen, hvilket er fucking lækkert. Skud ud. Jeg holder sådan en mystisk parkering her, hvor der ikke står en skid om P-regler. Men den er ikke så stor parkeringspladsen, så jeg er sådan lidt mystisk på, om jeg må holde der. Men der plejer at stå tid ved ellen, så der må jeg godt holde. De sidder herovre. De 2 unge nisser. Vi skal skyde nu. Er du klar? Der er slet ikke tid til det der. Kan du komme over? Vi er bordet 6. Ej. Det er perfekt. Lidt sinder, svampe du ikke sælger på spredte svampe. Så selvom man godt kan lide pød, så skal der være en lille smule sundt at spise. Så det er stik på kolina og stik til takke svampe. Men er man bange for det sunde, så er der masser af smør på. Ikke bare roligt, det er altså ikke. Bare lige for at få hjerteklapperne til at stå og banke lidt, når I er færdige. Du er en smuk mand. Kæmpe tjener. Vi er gået hen og blevet lidt fulde i aften. Nu er det på klub, og så er det optaget. Jeg skulle ikke kunne. Pas på kvinderne. Ud og optage musikvideo nu. Som vi har gjort hele dagen, men nu skal vi have slutningen, ikke? Og nu kommer optagelserne til at blive meget mere perfekte, fordi at vi alle sammen cool. Totalt altså vi har en, der ikke kan stille skarpt derovre. Han har fået lidt rødvin. Hvad? Hvad? Vi er helt færdige. Så skal man have et skud. Så skal
skulle man have et skud, hvor, hvor et skud? Du skyder vel ikke knægt? Vi finder et plejehjem i nærheden, og så ligger os ned foran, som om vi er gået koldt lige foran plejehjem. Ja. Held og lykke. Det er et tidspunkt af døgnet. Det er der hele døgnet. Så skal vi finde et plejehjem. Nej, der er kun plejehjem om eftermiddagen. De er lukket. Altså, der er jo Old Irish. Der bliver folk i hvert fald indlagt. Ikke flere idéer, nu er vi alt for trætte, og alt der kommer ud er bare munddiarré. Hvad er klokken? Den er snart 1 om natten, og vi har filmet siden klokken. Vi fik lagt sminke klokken 11. Så det har været en lang dag med musikvideo, og den musikvideo kommer kun til at tage sådan noget 3-4 minutter. Men, så hvis jeg ikke ser den, så bliver jeg fucking ked af det. Hej, jeg hedder Albert, og jeg er instruktør på den nye musikvideo til House Every Weekend af Jackstyle. Med mig her har jeg Albert Junior. Lige præcis. Også kaldet Magnus. Hvis I har et godt tip, I kunne give til en ung dreng derude, hvad skulle du så gøre? Lad være. House Every Weekend.